Velkommen til årets kransekagevideo-show. Vi har fremstillet en ganske simpel kransekage til den internationale kransekagekonkurrence 2002, og den vil vi fortælle lidt om, hvordan den er fremstillet. Det er faktisk en så simpel sag at fremstille, men det kræver en del samarbejde og en del knofedt at lave sådan en ægte hjemmelavet kransekage. Fra bund til top er det et hjemmelavet produkt, kun de bedste råvarer brugt. Først tager man mandler og smutter i køkkenet i varmt vand. I det her tilfælde har vi brugt 1,5 kilo mandler, og når de er smuttet, og de bliver kværnet bagefter, de skal håndkværnes. Hvis man bruger maskinkværn, er man sådan set diskvalificeret. Man bruger en håndkværn og fremstiller det fineste mandelmel. Og i mandelmelet får man sukker. Nogenlunde lige så meget sukker, som der er mandler efter vægt. Derefter ca. 3-4 æggehvider, som rører sammen med sukker og mandler, til det er fuldstændig sammenblandet og fint fordelt imellem hinanden. Man skal ikke være bange for, at i starten der virker massen en lille smule tør, efterhånden som sukkeret suger æggehviden op, så vil det få den rigtige konsistens. Og derefter så varmer man dejen godt og grundigt igennem i en tykbundet gryde, cirka 20 minutter. Man skal passe på, at den ikke bliver for varm, så brænder den. Og derefter så stilles med den her masse, den stilles til afkøling. Og så kransekagemassen, for nu er det jo en kransekagemasse, er færdig kølet af, så bliver den rullet i stænger, lagt i forme, ind i ovnen med dem i 8-10 minutter, indtil de har en rigtig pæn gylden farve. Og har man så bagt dem i formen, så skal man lige være opmærksom på at tage dem ud på det helt rigtige tidspunkt, hvor de både slipper formen og endnu ikke er blevet for kolde. Nu kommer det store. Man stabler dem og pynter med fin rørt glasurmasse. Der skal røres indtil til glasuren er stadigvæk tykflydende, man trækker spor. Og så kommer det helt store clou her i familien, nemlig det patenterede karuselsystem til pyntning af kransekage, som I ser her på videoen. Når det hele er færdigt og stablet, så tager det så smukt ud som her. Det er næsten ikke set bedre, og der er det også kun tilbage at ønske godt nytår.